Men min nabo, han har i hvert fald lånt mig det her plastik. Ja, det var så alt her fra Bakhuset og Spritmarkeren. Vi ses igen i næste uge. Hej hej. Den mand har ved meget, det er en, man må så have den af for. Jeg har ellers fundet et rimelig sjovt klip med Johnny Madsen, hvor han fortæller om, at han... Man ved faktisk ikke helt, hvad det er, han fortæller om, men noget kunne tyde på, at det er noget, han laver med sig selv, om man så kan sige... Det lyder ikke så meget, man har helt tjekket på det. Prøv lige at kigge en gang. Og jeg husker den første gang, jeg spillede ind på et toilet, og jeg kiggede ned på min lynlås, fordi jeg skulle se, om det nu var i år. Og sådan har jeg altid haft det. Det lader til, at han ikke rigtig lige ved, hvad fanden det er, han har gang i. Men det er måske derfor, hans hår er så fedtet. Det skal jeg ikke kunne sige. Men mine damer og herrer, nu skal I tage godt imod måske en af de mest fantastiske mennesker, jeg overhovedet nogensinde har mødt. Kæmpe supertalent og superinstruktøren, John Wright, mine damer og herrer. Goddag igen, John Wright. Jo, hej med dig. Det er rart at have dig med igen her på show, jo. Ja, ja. Og du har jo lavet nogle ting nu her over der i USA. Og jeg tør godt afsløre nu, at det er noget, der vil... Man har aldrig set noget lignende. Det er helt fantastisk. Men indenfor os, så holder vi lige en lille breaker her. I morgen på DR1 følger vi brødrene Andersen. Ja, den er god nok. Det er beauty. Det er beauty. Og vi er... I de tøjeste brødre hjemme på gården. Ja, det er vi. Og vi går til grisvalløb. Det skal vi her nu på søndag. Der skal vi til grisvedløb, og så laver vi op med Beauty. Hun er gårdens hurtigste gris. Ja, det er hun. I kan se, vi har malet hende med farstriver, og så har vi sænket hende. Ja, og nu kalder vi hende Gris Lightning. Ja, rolig Beauty. Ja, det skal nok vinde Beauty. Ja, du er god. Ja, ja. Det store grisevedløb i morgen på DR1. John Bryden, nu snakker vi om, at du har været i USA. Over det er, som du selv kalder det. Ja, jeg har udviklet nogle avancerede tv-teknikker, som du ved, ikke? Og... Jamen, det havde du også sidste gang. Ja, det er det, jeg ligesom lever af, ikke? Altså, og det er noget, der ikke er set herhjemme i Danmark før. For eksempel, kan du huske Michael Jackson? Ja, det kan jeg godt. Ja, det er godt nok. Men altså, han lavede den der bad, hvor han sang bad nede i en kælder. Det var sgu bad, ikke? Og det var en god video. Ja, det fandt jeg på, ikke? Det er så avanceret. Jeg synes, du fandt på den? Ja, jeg synes også lige, vi skulle prøve at tjekke et klip, hvordan jeg egentlig lavede den der, ikke? John Brighton, det der blev nærmest genialt. Og det har aldrig set herhjemme før. Jeg har ikke set det før, må jeg nok indrømme. Åh, nej. Du kender også It's Like That, ikke? Med Run DMC, den gamle breaker. Først opfandt jeg dem, ikke? Derefter opfandt jeg videoen, ikke? Det der Jason Levins pis, det er bare noget nyt noget. Det har jeg fundet på tilbage i 70'erne, mand. Har du opfundet de to? Ja, jeg har også opfundet Jason Levins, Run DMC, hele lortet. Skal vi prøve at tjekke det ud en gang? Ja, lad os gøre det. Det er så avanceret. And it goes a little something like this. Og det var simpelthen dig, der var dem alle sammen med hjælp af. Det var så avanceret. Ved rent klippeteknisk fremgangsmetode, så brugte jeg den en visuel effekt på at klippe deres motion op, sådan at det virkede som rent breakdance. Det er simpelthen så avanceret, så det ikke bliver mere avanceret. Og noget, der også er avanceret, det er den næste. Det er super håndholdt kamerastyring. Som har du ligesom... lavet mere? Nej, prøv lige at vente, ikke? Fordi jeg har nemlig lavet den der Smack My Bitch op. Jeg udviklede hele konceptet og fik rettigheder på det pæst. Det er sådan... enkelt, og så alligevel avanceret. Skal vi prøve at se den en gang? Ja. Smack my bitch up! Jeg har lige en sidste godbid, ikke? Den der gangster-trip, men du ved ikke, med Fatboy Slim, hvor de springer ting i luften, ikke? Det er også så enkelt, altså. Jeg gjorde det så avanceret, og det er bare så enkelt. Du er oppe på beatet, kan man vist sige. Ja, jeg er klar, og jeg synes også lige, vi skal prøve at se, hvad der egentlig sker. Ja, lad os lige gøre det. John B., det er fantastisk. Må jeg kalde dig John B.? Ja. Det kan du godt gøre, hvis det er. Og det har du tjent mange skrædder på.
Jo, så det er jo så avanceret, at DK ikke engang er parat til det nu herhjemme, vel? Men så nogle af de penge, dem er du ved at investere i dit næste projekt, som der bliver det helt store? Ja, det gør det nemlig. Og hvad er det, der skal ske? Ja, det er, at jeg bruger lys til at fremhæve menneskekroppe. Det lyder fantastisk. John Brighton, jeg glæder mig meget til at se det nye. Ja. Mine damer og herrer, kig en stor hånd til John Brighton, mine damer og herrer. Bent er blevet sendt på seminar af deres redaktør Preben. Seminaret afholdes af Berit Nauntofte, og gæstelæreren er John Clark fra The Sun i England. Bent og Bent skal dog stadig ringe hjem med en forside hver dag. Man kan sagtens blive gift, men jeg gider ikke, vel? Nej, jeg ser med det her. Ja, det sagde hun så også. Men de er da startet, de to der nede fra receptionen, hva'? Godmorgen. Hvor så er det Bent henne? Nu har jeg blevet gift med 200 for receptionen. En sikker overskrift. Jeg har skrevet en masse kendte navne op. Vi tager for eksempel Arne. Skriver her. Pick. Her, ikke? Lapskaus. Okay. Arne Lapskaus pick. Okay. Vi prøver en anden her. Ja. Vi skriver cigaret. Slutter cigaret melcher. Kendte personer og et tilfældigt ord. Det der er vigtigt her, hvis vi skal sælge aviser, det er, at de aldrig giver nogen mening. Folk skal tænke, hvad fanden er det for noget? Og så skal de købe avisen. I nødvendigt fald, hvis man står og mangler virkelig en god overskrift, så kan man altid putte rasa ind. Prøv at se, rasa. Here, eh? Okay, Arne Lapskaus Rasa pick. Den der overskrift, som er patter. Bender Bent. Den der overskrift, som er patter. Vi sælger helt vildt aviser. Ja, hej, Brian. Ja, det er Bent. Super, Brian. Benbrud, Axel Strøby. Ja, den er god. Hva? Den holder. Nu siger jeg til dig, at det er John Clark, der har sagt det jo. Hvis den er helt gal, så kan man bare smide raser ind. Altså, Super Brian Raser, Benbrud, Axel Strøby. Ja, den er god nok. Det er jo Axel Strøby patter med cardigan på, som han godt kan lide at have. Det er jo et knaldhurtigt system, Fred. Ja, fortæl om det. Ekstra blad, patter til tiden. Jo, du er joggeren her. Med krigen bliver spåner og hør efter, hvad der sker. Jeg har lavet en top 10 over piger, jeg kan lide som en super smidig kvind i sin egen svinestil. Lad os tage lidt bagfra, det er sgu anal. Som jeg sagde lige før, har jeg lavet en super chart. Kan jeg være med? Ja, klart. Men der var to fede kuste, jeg måtte slå ihjel. Forklar mig til min liste, det siger jo sig selv. På 8. pladsen er en svedig hoved placeret. Det er Camilla O til hendes patter, jeg har næret. Lavet et diplom, hun tilfældigvis fik. Men det frækker den på gaden og se her, hvordan det gik. Jo, men hvor er det godt. Altså, ikke meget for, at det er en 8. plads, jo. Nu er du det? Ja. Altså, hvem er alle de andre? Nok er hendes plads og hendes 8. pladser. En ny håber bander nogen helt andre kasser. Hun sang en gang pop, sang og noget med Elvis. Jeg gav hende 7. pladsen, det synes hun var pæs. Ja, jamen altså, fint også. Det er sgu meget fedt. Hej. Du ved godt, at det er 7. pladsen, du lige har lagt der, ikke? Hun fik nok af Joker Jay og mine diplomer. Jeg stak af til en frækkert med mindre meloner. Eva K. og hendes navn og 6. pladsen i hendes stilling. Jeg mødte hende på gaden, en rigtig sexkilling. Rens dressing i den dog. Ja, det er du også. Med noget svøb omkring måske også. Eller hvad? Må du have noget svøb også? Nej, tak. Ikke noget svøb? Nej. Til lidt mere engang. Eva K. var med barn, stilling og mand. En 6. plads til hende, og joggeren trækker land. Men nu til Kia Eggers, en selvsikker femmer. Så er der pipsjø og drenge, Joker Jay, han bestemmer. Men altså, i dag har du fået det fucking et blom, ikke? Jo, men jeg er også glad for det. Skal vi det? Vi kan lige holde lidt rundt om. Ja. Uha. Det var 4-4-4, noget halvvejs. Hvad siger du ind til Klemme, skal vi have os en vejs? Lad os fætte! Yeah, vi skal til Pompom! Nummer 4! Nå, jeg vil være færdig med det der pressetest her.